jeg noget sjovt. Hey. Velkommen Til! Nå, men det er det her. For det gør nemlig et stort hul lige her, og man må helst ikke ramme ned i det. Så nu vil jeg gerne... Wow! Katrine! Nej. Jeg ved ikke hvordan, men som en fugl på himlen er jeg blevet vækket til live. Jeg skal lige gå udenom det der hold. Nå, men... Klask. Katrine er blevet til ketchup, ja. Katrine er blevet... Vent lidt. Ja, hun er blevet til ketchup. Ja, nemlig! Jeg er blevet til ketchup! Det her er Katrine. Katrine Ketchup. Det var faktisk hendes mellemnavn, før hun døde. Prøv lige at smide den Katrine ned i Ketchup. hullet igen, så løber jeg op. Nå jo, hvis hun smider ned i hullet, kan det være, hun løber op. Jeg vil grine det. Jeg lever! Det er et mirakel! Jeg har fremskyldet. Jeg kan lide. Nu er jeg lige ved at falde ned. Nej, min ketchup. Jeg er Camilla. Og jeg er Katrine.